Hej, og velkommen tilbage endnu en gang til episode 15, må det være, tror jeg. Fuck it. Vi har i hvert fald en kamp nu her mod Crystal Palace i FA-Cuppen, en returkamp. Vi spillede 0-0 første kamp. Ja, jeg har så til gengæld gået en helvedes masse op i stats siden dengang, så det er meget fint. Så lad os prøve at spille den her og se, hvordan det går. Hold nu op med de afleveringer, jeg gider det ikke. Kan det virkelig være svært at forstå? Jesus altså. Så, official Austin Bale said something. Something awesome, some clickety click. Some retarded joke. Gary Hooper is the main striker today. Ah, shit. Austin Bale is our referee for this match. Hvad fanden var det? Hvor den svage bøsseskud, mand. Hvor den tøjer din store gorilla. Jeg håber på, at han lige kunne tage lige hurtigt lave en 1-2 med mig der, så... Da jeg blev lukket ned, jo. Så, få nu lige styr på ham. Styr på ham. Få styr på Hooper, han er træls. Polassi. Jeg kan godt lide vores, hvad hedder det, manager. Han er blevet lidt mere offensiv, siden jeg sidste spillet, åbenbart. Jeg ved ikke, om vi har fået en ny manager eller andet. Ned med ham. På ham. Yes, exactly. Så ned foran, ind foran. Tak til dig, så væk med den. Tak. Ja. Satas. Det var dejligt, at lige få den der prikket videre til mig der, så jeg har haft en chance på at løbe på mål. Goes for goal! Tænker hvis det er, vi kommer ud i... Lad os se... Bum. Hvis det, vi ender uafgjort her igen, så skal vi ud i forlænget spilletid. Og så er det straffe derefter, skulle jeg mene. Fordi den første kamp i FA Cup, den, hvis den ender uafgjort, så er det altid bare en ny kamp. Ja, yeah, sådan kunne du også gøre det, jo. Spørgsmålet er, hvilken taktik man skulle spille, hvis jeg selv kunne få lov til at vælge min taktik i spillet. Jeg kan ikke huske, hvilken nogen der er. Jeg vil sige sådan, jeg er rigtig glad, i hvert fald i Football Manager, for en 4-2-4. Altså en firemands bagkæde, to center midt, så to offensive midt, hvad man skal kalde vinger, offensive midt ting, og så to centrale strikere. Så altså godt nok offer du lidt på midtbanen, men til gengæld så har du har trods alt stadig to center midt, der går med hjem og hjælpe lidt. Plus du så også har, hvad hedder det, ja, så mange andre sjove ting, hvis han har sagt. Så kom an. Satans. Olsen. It's O'Sullivan. Victoria. What the shit. That looked funny. Knows he's the playmaker, so if you're given the ball by him, you've got to give it back to him, and that's what they've done. Now Williams. Yannick Bolasie. Jeg skal bare lige hurtigt lægge mig, lige hurtigt markere mig lidt der. Se, hvor hurtigt jeg egentlig kunne sprinte nu. Så få styr på den. Tak. Tak, ja. Godt det der. Satans lorte bøsepis, altså. Så, kom her. Uff. Nothing wrong with that tackle. In fact, it was a terrific effort. Tak. Hvad er det?
closer. Matthew Kilgallen. Well, he tried to find his man, but he's only got the ball into touch. James McArthur. Williams. Jeg bliver nødt til at spare lidt på energien nu, hvis vi også ender med at komme forlænget spilletid. Hvad fanden? Oh, Marcel, kom nu. Satans. Hvorfor var det ikke mig, der stod derinde? Hvorfor fanden skulle jeg overhovedet tage det lort B-bøsse til? Og kassen derinde. Og så kan du selvfølgelig bare spille den væk, jo. Det er nok sikkert det mest fornuftige, du overhovedet vil gøre, jo. Håndsvage retard. Så, få lige styr på den igen. Så, Jesus, altså. Just get his combo. Du kan sgu da ikke fløje det af, når sådan svage, retarderede lort, bøse B. Hugedommer, altså. Hvad satan? Quality of the player. Ej, det var ikke en barter. Nej, hvorfor stopper han ikke? Jeg beder om at stoppe for bandet hovedbøs, altså. Det er bare stille og larmer mere på Facebook. Det er sådan noget, han kan. Hvad fanden var det? Det var en gang der, hvor jeg stod der og kaldte på den. Jo, din åndssvage retard, altså. Hvor fanden, mand. Why do we even fucking bother this? Sands. Nu prøvede jeg lige på den lidt anden strategi, end jeg kørte til før, så... Og den der header var så cirka den eneste retning, der ikke var noget som helst fornuftig i, altså forbandet bøsse lort. Så få ham ned, ned med ham for satan. Få ham nu ned, altså. Hvad fanden var det? Jeg beder dig om en høj bold, så kan du ikke lægge den flat, jo, din åndssvage gorilla. Satan, men nogle af de her AI, så de har så værre en stilling. Det må jeg ikke sige, så bliver den bare suge. Så, kom så. En gang til. En gang til. Se goal is real. Se goal is real. I want to jump out to the fans and then dance for them. Oh shit. Oh, fandme også på tide, det lykkedes. Så er vi tilbage igen. Nu skifter vi forhåbentlig ikke meget ud, vel? Nej, thank God. Det var Conway ind i stedet for Olsen. So
The first goal have come in the second half of the second match. Lige nu skal vi bare lige sørge for, at vi ikke ender med at lave noget dumt og smide sejren væk. Eksempelvis. Nu må man gøre sådan noget som det der. Lige gå den lige takle lidt på dem, bare for at lige forhindre, at de laver et kontraangreb. Åh, han parkerer bare bussen nu, vores manager. Nu ved han godt, nu skal vi bare holde den. Så. Ah, satans. Jeg sparer nu altså stadig lidt energi, både hensyn til næste kamp, men også hensyn til, hvis det skulle lykkes dem at score, og vi kommer ud forlænget, så bruger jeg helst ikke energi på andet end offensiven lige nu. Fordi det ville være lidt åndssvagt, hvis jeg spilder al min energi på at løbe frem og tilbage hjemme i det defensiven, så får de alligevel scoret. Og så, hvad hedder det, ja, og så står vi der i forlænget spilletid, så har jeg ikke energi til at lave noget som helst. Og så måske ikke, hvis vi ender med, måske ikke have flere udskiftninger eller et eller andet på et tidspunkt også, så det kan I jo godt se. Så ville det være meget smart at lige gemme lidt på energien. Det er offside, man. Referee. Så kom... Ja. M. Chamak, et eller andet gejl. Ind i stedet for en eller anden. Ach, så gider han ikke afslutte den store gorilla. Fem minutter. Målmand. Thank you. Shit. Få nu lige styr på det der. Jeg gør mig altså meget nervøs med den der slags, den der type spil der. Det er noget tæt på modstand eller noget. Så hopper den op på mig. Dum mand. Kom nu. Bare dræber mig. Nice. Shit. Jeg tror lige, vi skadede dem på det der. Så, var det den god. Tak for det der. Kom så. De kunne godt tage at lave FIFA, men også kunne se, hvor meget af tillægstiden der var gået egentlig. Det er nogle gange sådan lidt trælsært, hvad hedder det, ja. Men bare for at vide, der er, ja, for eksempel nu som 3, der er 3 minutters tillægstid. Men der er ikke nogen, der ved, hvor lang tid 3 minutter det er. Jesus. That was useless. Kom nu. Vi skal bare have vundet den kamp her, altså, for satan. Ja, mand. Videre i FA Cup. Fucking ud med Crystal Palace. Ja, tak. Det er godt, det der. Det er delt med rar. Lad os se. Swansea dræbte nogle andre tosshoveder. Ændring i programmet. Shit. Ændring i programmet, bla bla bla. Hvad er mange på en? Vores kammer er beflyndet. Millwall og Blackburn. Kedeligt. Lige klar. Dumt kære. Kan jeg lige se noget kampprogram eller et eller andet? Kan jeg ikke lige FA Cup'en? Fjerde runde skal jeg møde Brentford. Shit! Jeg er bange. Nå, spil en kamp mod Wolves. Varney, hvorfor skal Varney stå deroppe sammen med mig? Altså, hvad er det for noget pjat? Se Wolf fra Wolverhampton. Kom så. Actually, because it's helped his team push on. In quickly.
Lior. Here's Taylor. Orr. Taylor. It's a very good piece of intercepting there. Ej, jeg håber på, at lige kunne få en assist på den der, så... Kom så, få lige styr på den. Ned med ham. Tak, og så op med den igen. Så ud på, ud på kanten, jeps, exactly, så helt op med den. Ja. Slampert. Prøv at se, jeg er næsten på halv energi nu, efter vi lige har haft en Crystal Palace kamp her midt i det hele i FA-koppen. Der vil jeg godt lige bruge sådan et fitnesskort. Det er del med rar. Hvad var det? Så prøvede jeg at lave et eller andet hurtigt frem og tilbage, det kan jeg ikke finde ud af. Så går det galt. Så bliver jeg nødt til at komme og redde dem. Hvor fanden er min anden striker hen? Ref! Lol. Det gik sgu da meget godt. Oh, hvad sker der lige med det? Jeg stopper egentlig bare lige op der for at prøve at få fat på nogle andre, så tænker jeg, så skyder jeg bare. Nu, så var der ikke andre, du kom tæt nok på til at kunne nå at gøre noget. Og så... Så... TG. Riff! Han er opstolt, der måske ikke fat på bolden, mand. Satans. Kom så, få nu lige styr på dem. Ned med ham. Exactly. Ned med ham. Så, kom. Gå op videre med den. Hallo, hvor skal du hen? Altså, hold så op. Jesus, hvad skal det til for, altså? De skræmmer mig nogle gange, at de laver sådan nogle mærkelige ting. Så skal vi lige styre på den igen. Nu fjoller vi lidt rundt, og så skal vi lige styre på den igen. Så. Kom nu, drenge. Ned med ham. Ned med ham. Bare ned med dem. De skal ned, før de kommer i skudafstand af vores mål, jo. Tak. Synes bare, det er så noget, som jeg ikke rigtig kunne få til at passe, jo. McDonald, Jacobs, shit. Jacobs. Now Bradley Orr. There's a player backing him up in the middle. Well, the away team, it's always tougher for the away team, and they come here with just 5 points from their last 5 league games. Yeah, it's been a little bit drab from their point of view. Not much excitement in their game at the moment. Montoya. Lige nu bare lige hurtigt lige, hvad hedder det, lavet lidt åndssvagt lorteskills, bare for at prøve at få lidt, hvad hedder det, ekstra op på statsene i en til skills, you know. Second goal, but go
Altså, Teling, han blev med at larme på Facebook. Han går helt i panik, når jeg ikke svarer. Det er ganske, ganske sjovt, synes jeg. Den kan komme stadig ind over stregen. Ej, det er synd for ham. Og 2-0 før pause. Det er også fint nok. Nu er det synd for deres målmand. Kom så, drenge. Skal lige hen og lige jagte dem lidt i starten. Kom så. Bare på ham. Så snart han er uden for feltet, så skal I bare nedlægge ham. Hvad fanden skulle det til for det der? Det stager derinde i stedet for Varney. Nice, nice, nice. Hvad fanden var det? Jeg var ikke engang offside, og så kan du stadig lægge den sådan random midt ud i absolut ingenting, altså. Jesus. Det var bare lige useless, det der, altså. Henry. Eller Henry. Kommer man på, man er fransk eller på lige kunne intercepte den der midt i det hele og lige gå på mål. Kevin McDonald, Whitehouse. Og så blev jeg skadet. Jesus. Kom så. Hallo. Nu. No. Please sig det ikke alvorligt. Nej, så til at jeg bare begynde. Nå, ja. Jesus. Please sig, at jeg ikke bliver alvorligt skadet. No. Jeg vil ikke være alvorligt skadet. Mor.
Montoya. Den kom ind, den kom ind over stregen. Skal jeg lige se den igen. Kan vi få goal light til Lolli på måske? Selvom jeg tror ikke, de bruger det i championship, så det kan godt være, vi ikke får så. Må se her. Bum. Den er vist rimelig. Kan vi ikke få en ordentlig vinkel, altså? Bum. Skynd der. Den er vist rimelig tydelig inden. Montoya! What a volley! Simulere resten af kampen, se kampen. Sidelinjen. Spil resten af kampen med styring af hele holdet. Ja tak. Nu selv nævner der. Der var ikke noget dommer. Hold din kæft, din store nu. How about Yana? Jesus. Hvad fanden var det? Jeg tror det går lidt med lidt hurtigt spil der på tværs af det hele. Auction, mand. Hvordan kan du tage bolden, din store bøs, altså? Store åndssvæk, hvis det er det. Der er ikke noget af de mest simple ting. 3-0. Well done, guys. Tidligere indlæg, bla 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 bla. Angrebsvisering, nice. Lad os se. Fedt. Fedt, mand. Slutresultat er ingen kamp tilgængelig, okay? GG, der var simpelthen ingen kamp, der sluttede. Så der fandt mig også bare, det er godt se. Så Brentford er næste ting, vi holder møder i den kære FA Cup. Jo. Skulle meget godt. Hvad vil jeg sige? Tabeller. Capital One. Nej, kedeligt. Capital One. Championshipet. Vi har altså lige mange kampe. Vi er oppe på 51, det vil sige, vi er 4 point stadig efter Nottingham Forest. 2 point efter Sunderland. Så det... Så det er sgu da meget godt. Nå. Vi cutter den i hvert fald her, så ses vi næste gang.